Ikke gang i fejl. Nej, vi har ikke mere. For fucking i helvede. Så der er vi gift. Foran den til afstand. Jagt ham, jagt ham. Fang ham for helvede. Fang det svin! Fang det svin! Fand ramt. Yes. Boom. Nå, den er god. Han kaster igen, lige sådan. Han kaster igen, det er også i orden. Og der rammer en bil, det der. Er det god? Oh, hey! Nice. Er det god? Ej, lad mig ud af det. Nu skal jeg. Skal vi ikke angribe ham?